Den måde glade foredrag opstod på var, efter jeg har været med i Løvens Hule, har jeg fået rigtig mange forespørgsler på at komme ud og fortælle min historie. Det sidste lidt over et års tid har jeg været ude og fortælle min historie cirka 60 gange. Og derfor tænkte vi tanken om at lave en hjemmeside, glade foredrag, hvor man derigennem kan se lidt omkring, hvad det er, jeg er ude at fortælle, og man nemmere kan booke og få mig ud og fortælle min historie. Når jeg er ude og fortælle min historie, så er det primært for at inspirere andre om, at man sagtens kan komme langt i livet, selvom man har en eller flere diagnoser. Man kan, hvad man vil, så længe man gør sit absolut bedste. Og der er ikke nogen begrænsninger i, om man har ADHD, autisme eller andet. Jeg har blandt andet fortalt min historie for 4 borgmestre, Hvidovre Kommunes kommunalbestyrelse. Jeg har haft erhvervsministeren Morten på besøg ude hos os, Brian Mikkelsen og rigtig mange andre. Det er meget bekræftende for mig at være ude og fortælle min historie om, at det er det rigtige, vi gør. Blandt andet har vi haft besøg af japanske forskere, der var ude at besøge Gladteknik, der havde rejst hele vejen til Danmark for at se, hvordan det er. Vi har lavet en arbejdsplads, der kan inkludere alle, uanset diagnose og hvilke udfordringer eller usynlige handicap man har. Derfor har de også inviteret mig til Japan, hvor jeg skal hen og fortælle min historie på deres universitet. De bruger til et forskningsprojekt. Vi har også haft besøg af de tyske medier, der også har været til Danmark for at besøge Gladteknik. Det er at være med til at inspirere andre unge, at man kan sagtens opnå rigtig mange ting i livet af de ting, man sætter sig for. Hvis du godt kunne tænke dig også at booke et foredrag og blive inspireret i jeres virksomhed, konference eller lignende, så er det bare at skrive til den mail, der står her.